Oh, Thomas, luk røven! Thomas, for helvede! Hun vil gerne sige noget. Nå ja, og for Hans Lars, og for Hans Lars. Laban. Aman også, ja. Kom så, pop den. Kom nu, løsne lidt på den. Løsne lidt på den og pop den. Hey! Så meget fortjent, Thomas. Ej, nu er jeg ansiv ud over det hele. Jeg er vant til at være våd. Godt lidt, man. Ej, og her troede jeg bare, jeg er sweet, man. Godt gået, man. Skål. Hvordan stopper det, lort?